Flot dart. 180 igen for Lewis. Begge spillere har prøvet at lave 9 dartslukninger her til VM. Og muligheden er der nu for Lewis. Skal sætte endnu en. 6 perfekte pile indtil videre. Det er noget, der får publikum op at stå. Udmærket her Barney også. Kan han lukke de 141? Triple 19. Skal han i triple 19. Det har været en god ven for ham. Dobbelt 12 til den første 9-dartslukning i dette verdensmesterskab. Adrian Lewis præsterer den her mytiske lukning. Fantastisk dart af Lewis allerede her i starten af den her kamp. Og Barney er også på Lewis' side i det her. Det er fantastisk. Det er sådan en, både med- og modstandere selvfølgelig nyder, og så bevidende, og samtidig så tog den også, skal vi ikke glemme, første sæt til det gjorde den samtidig. Adrian Lewis. Fantastisk åbning på opgøret her. Det første i alt 3 kampe fra verdensmesterskabet denne tirsdag aften. Hvilken måde at lægge ud på. Jeg tror lige, vi tager sådan en lille bitte pause, men vi er straks tilbage med fortsættelsen på det her fantastiske opgør.